Vi debuterer inden på sammenhusen andet i år tre forfattere. En novelleforfatter, en romanforfatter og en lyriker. Og de tre, de er helt fantastiske, for de står igennem nøglehullet. Og nøglehullet, det er så lille, at man intet er. Og det er der flere grunde til. Den vigtigste grund er, at vi kun vil udgive det, som vi synes er allerbedst, og det, som vi personligt brænder allermest for. For hvis der er noget, man ikke kan i forlagsverdenen, så er det at være rå og kalkuleret i forhold til kunsten. Det kan man faktisk ikke. Man kan være det i forhold til at sige, hende der, Paula Larrain, hun er vist lige stillet op til noget valg. Måske skal lave hendes politiske biografi. Det er rå forlagskalkyle, ikke? Og det kan alle gennemskue. Men når det kommer til det kunstneriske udtryk, som skønlitteraturen er båret af, så kan man faktisk ikke den slags. Så vi udgiver kun det, som vi virkelig, virkelig er begejstret for os. Og derfor er nøglehullet simpelthen så lille bitte, og kun få slipper igennem. Ikke? Tre slipper igennem, og vi får mange hundrede manuskripter derovre. Og når jeg siger det, så er det både som en opmuntring, og som noget rigtig, rigtig nedslående. Det nedslående, det er selvfølgelig, at også er super gode. Men den gode nyhed, det er, at hvis man fornægter et forlag, så er det ikke fordi det, man har skrevet, ikke er godt. Det er fordi, den forlag, de er blevet endnu mere ældre ved at læse noget andet. Og derfor har prioriteret det højere for at udgive det. Så er måske nogen, der tænker, nå, har I besluttet forhold, at de lavede tre debuter på et år? Nej, der har vi ikke. Vi har besluttet, at de lavede lige præcis de debuter, som vi slet ikke havde lavet. Og det gør vi så i år, at vi giver tre debutanter. Sidste år tror jeg, vi havde fire. Næste år har vi måske en eller otte. Det ved vi ikke endnu. Det kan tiden vise, og det kan jeg måske også være med til at pege hen imod. Og nu er jeg allerede ved at bevæge mig ind på det område, hvor det handler om, at man kan have forskellige oplevelser med forskellige forlag. Og så er jeg lyst til at springe ind i det, der hedder valgkampen lige nu. Det er jo sådan, at man kan være enige om rigtig meget. Hvis ikke man kan skændes om andet, så kan man skændes om, hvorfor man er enige om så meget. Men der er lige også ting, hvor man er forskellige i valgkampen. Og sådan er det også på forlag. Der er ligesom en eller anden form for kerne. Sådan en grundfornemmelse af, hvordan hænger det her med litteratur sammen. Hvordan starter en bog godt? Kan man lave det sammen med to dele? Nej, det kan man ikke, medmindre det er skidelarm. De der ting, som har en grundfornemmelse af, og man kan sige, der er man ligesom, man flokker sammen på midten, lidt ligesom nogle politikere gør. Og så er der en hel masse forskel, som så kommer ud til udtryk, ved at nogle de værdsætter meget, at det skal være hurtigt, det skal være effektivt, det skal være sådan pæstønder-agtigt, fordi det er det, der giver en fed læsefornemmelse i maven. Andre forlag eller andre redaktører, de vil hellere have den store, komplekse roman. Ja, de vil gerne have noget, der har sådan lidt metafysisk jumlarme over sig. Eller de satser særligt på ny lyrik, eller hvad det kunne være. Og der er det så pludselig, man ser forskellen. Præcis ligesom man gør med det politiske. At der er ting, som man er enige om, og det er det, der gør, at vi sådan ligesom på tværs, tror jeg, næsten så at sige, at der går ikke, i hvert fald ikke helt vildt mange uopdagede civiler rundt i Danmark, som bare burde have haft Nobelprisen. Fordi hvis man har forsøgt at tilstrække mange steder, så burde man have fundet sin læser, hvis man virkelig bare er et civil. Og samtidig så er det sådan, at hvis vi hos os afviser et manuskript, så kan det sagtens være, at der er andre, der får begejstringen for det. Så det er ligesom det der, man kan godt kvalificere sine holdninger og sige, ved du hvad, det her er en krimi også, der er ingen døde, der er ikke noget spændende, det er noget sjask. Det er ligesom at kvalificere holdningen, så er også den her følelsesmæssige holdning. Kan man lige vide, at Lina Salander hos Stig Larsen, eller synes man bare, at hendes autistiske træk er det mest døde irriterende og altid på til at løbe af sig selv. Og der kommer det personlige, og så er det andet redaktør. Redaktøren, de har en personlig smag, de har også en professionel evne til at læse, og også indimellem læse hen over det personlige. Men grundlæggende, så er det altså en personlig læser, man møder hos en redaktør. Og så er der jo det der med, hvem er det så, der har rettet? Altså når jeg har afvist nogen i år, som er debuteret andre steder, har jeg så ret, eller har den anden redaktør ret? Et eller andet sted, så tror jeg, at man må sige, at forfatteren har ret. Forfatteren skal jo gennem noget, det er det, der er det vigtigste. Og hvem kan så på lang sigt kunne sige, virkelig har bundet, du bliver sagt nej til Jesus eller Harry Potter, eller hvem der ellers er folk, der har sagt nej til tidens løb. Det må tiden vise.
Hvis Daniel står med en Nobelpris om 30 år, og vi hos os har sagt, at vi tror bare ikke rigtigt på dig, så har vi forgangt det. Yes. Men det er altså noget, tiden viser, og det er noget mod os alle. Det, som vi gør, når vi er modtaget med os skrevet, det er, at vi prøver at forholde os til, hvordan det eventuelt kunne se ud i vores regi. Hos os, der udgiver det relativt bredt, men vi giver ikke det, som man nedsættende kalder damerumæner. Og det er fordi, der er noget vejen i damerumæner. Det er bare fordi, der ikke er tradition for hos os, og der er måske heller ikke nogen, der er tilstrækkeligt dygtige til at gå ind i damerumæner sammen. Det er der så andre forhold, der tager sig af. Men det betyder, at vi sidder med damerumæner og skrift, og med mindre vi bare kan mærke, at det her det er for vildt, det er helt fantastisk, så vil vi være nødt til at sige, ved du hvad, det er faktisk lige noget, som vi er i gang med her, og vi ved helt rigtigt, hvad vi skal stille op med det, og heller ikke ude i den øvrige forlagsverden. Alle forlag udgiver for tid til andet manuskripter, som er blevet afvist andre steder. Vi holdt det her arrangement sidste år også, og der sammenligner redaktører med Frank Arnsen. Jeg kan huske Frank Arnsen, han er en fantastisk venstrefløjs fodboldspiller tilbage i 80'erne. Jeg elsker ham virkelig, virkelig meget som fodboldspiller, men jeg har forstået, at han faktisk er endnu bedre bag tribunen nærmest. Og han står og kigger ud på de gamle træningsbaner og ser, om nogle af fodboldspillerne er løbet rigtig, rigtig gode. Frank Arnsen havde talentspejler i Chelsea i London, og han er fantastisk til det. Han får 60 millioner om året, fordi han er en fantastisk talentspejler. Han kan bare se talentet med det 14 år. Så han har opfundet til at kende til fodbold. Han har opfundet Ronaldo. Han har opfundet altså kampen og forskellige andre. Han har helt særligt ben for det der. Well, pointen er sådan set bare, at Frank Arnsen, han holder sig helt sin orienteret om, hvem stiller de andre klubber, hvem er gode, hvor ser vi vækstlaget være henne. Så tager han ud, og så ser han måske en junior-træningskamp ude på 4. topreje, og så konstaterer han, ham tiden der, han glimter. Så kommer han igen og ser ham, og igen og ser ham til sidst. Tænk, vi ser, at han måske til prøvetræning i ens tjeneste. Og så er løbet rundt der og spiller bold, så kan vi ud af løbet 14 dage, om det er en by, vi skal satse på. Det er faktisk lidt det samme, der tør at gøre. At man forholder sig til det, man får i hånd. Man er selv ude ved at opsøge så meget, som man nu kan det. Man kan jo ikke ud ind hjemme hos folk og ud af skide og skubbe og have med skrifterne op. Men prøv at være til stede i litterære miljø. Og så prøv at se, hvor er der noget at spille. Og så kan man gå i dialog med det, som man tænker, det er det glimter. Der er bare det. Det er ikke alt, der glimter, der er kun. Og derfor så er det nødvendigvis sådan, at hvis man kommer i en spændende dialog, synes man med et forlag, at så er den hjemme. Typisk så går man ind i den her dialog, og så er man sådan lidt tøvende på begge parter. Nu må vi se, ligesom, hvad det her det bærer frem til. Og så tager man først en afgørelse på et senere tidspunkt. Fordi når man laver forlagsvirksomhed, så tænker man både, at den her bog fantastisk, og tror vi, at forfatteren kan lave flere gode ting. Der er nogle mennesker, der har én bogviser. Der var for nogle år siden en nordmand, der lavede en meget stor roman, der hed Kvinden, der kendte sig nøgen for sin elskede. Hvis I kender det, så har I sikkert glemt, hvad manden hed. Og han skrev kun den ene bog. Den blev solgt i hele verden. Han lavede kun den ene bog. Og der kan man godt som redaktør nogle gange tænke, tror jeg, at det her det er en, der er på vej og har mere i sig, eller tror jeg, at det her det er sådan et enkelt skud. Når man så sidder der som redaktør, og nu er jeg så prøvet ligesom at afgrænse, vi laver ikke det, men nogle andre laver ikke det, hvad det kan være. Hvad er det så, man gør? Man sidder bare og længes, det kan jeg godt sige. Det er simpelthen det er, at det banker, og jeg til, som helt grædefærdigt, fordi man ikke synes, man har fået det, man gerne vil have. Og andre gange, det er fantastisk øjeblik som redaktør, så sidder man med en manuskript, og man tænker bare, det her, det er simpelthen så godt. Jeg kan bare ikke lade det falde. Jeg bliver nødt til at læse videre hele tiden. Konen og børnene, hvad som helst, nu vilde nu. Og min chef står og rykker mig i ørerne, og hende pressedame, hun vil også have noget nyt materiale, den er forfatter og alt muligt. Og jeg lukker bare, at der kan læse bare nu. Det er en fantastisk øjeblik, kan jeg godt sige, for en redaktør. Jeg havde set sådan, at det blev far her for et par måneder siden, og